Gør. Dem, der blev tørt, de skal bare ikke. Skal de ikke? Dem skal ikke blive tørt. Det skal være min. Skal vi prøve det ind igen? Du så kører fuldstændig igen. Ja, det er har ting, den er måske ikke lige så smart igen. Hvis du gør sådan der, så stiller bilen. Nemlig! Hvis du stadig holder fast på bilen, når det er, så kommer den ikke over. Den kom igennem! Tror du, den gider igen for mig? Næsten! Hvad kan den? Og så... Åh nej, vi skal vist have et godt underlag til den her næste gang, vi prøver den. Så er det man lige så. Jeg kommer til at spise. Ej, den er langsom. Hovedet er langsom. Hvad? Hovedet er langsom, eller hvad? Kan du have sprøjt? Nej, ikke mere. Mere end kommer. Ej, der er ikke plads til mere vand. Hold mig. Der er ikke plads til mere vand her i. Så. Så kom den ned og mig ud her. Skal vi finde ørepumpen for mig? Ja, så får vi det ikke ordentligt ud. Blop. Næsten.